Velkommen til Søgaard Friskole. Vi har i de sidste 2 uger haft projekt. Vi har arbejdet med Astrid Lindgren. Og i den første uge har vi arbejdet med at opbygge 6 forskellige verdener, som er baseret på 6 forskellige af Astrid Lindgrens historier. I fredags fik vi besøg af en gæstelærer. Han hed Ole Lambertsen og kom fra Odense og er kunstpædagog. Han er særlig god til sådan noget med fortællinger. Og da han var på besøg på skolen, fortalte han selv en forfærdelig masse historier, men han lagde også op til, at eleverne skulle fortælle historier. Og da vi arbejder med Astrid Lindgren, skulle deres historier selvfølgelig på en eller anden måde tage udgangspunkt i Astrid Lindgrens historier. I fortællerværkstedet har eleverne arbejdet med teaterkasser eller kikkasser eller på anden måde kasser, som de selv har fremstillet til at lave de her historier i. De fleste elever har filmet deres historie, og de fleste elever har lavet en slags teaterkasse. Elevernes teaterkasser er udstillet ud for mellemgruppeslokale eller indskolingslokaler, og de har lavet deres kulisser være i kasserne, og de har lavet deres figurer stå enten i kasserne eller ved siden af, så I kan se, hvad det er, de har lavet. Og I må gerne røre ved kasserne. I må også gerne prøve at spille et lille teaterstykke. Og på alle kasserne er der navn, så I kan se, hvilke elever, der har lavet hvilke kasser. Og på alle kasserne er der også en QR-kode. Hvis I scanner QR-koden, så kommer I ind og ser de film, eleverne har lavet. QR-koden, den kan I scanne med jeres telefon, eller iPad, eller tablet, eller noget andet elektronisk udstyr, I har. I skal downloade en app, som er en QR-scanner, og I søger simpelthen bare på QR-scanner. Og tag en af dem, der er gratis, for de dur alle sammen. Og når I scanner, I holder scanneren ind over QR-koden, og vupti, så er I inde på den film, som eleverne har lavet. Hvis det er sådan, at du eller I slet ikke har noget at scanne med, så kan I låne en af skolens iPads. Hvis I lægger en bilnøgle eller en telefon eller noget andet, så kan I låne iPad'en til at gå rundt på skolen og scanne alle de koder, der ligger mange forskellige steder, og se rigtig mange af de ting, som vi har arbejdet med. Eleverne har hygget sig rigtig meget med at lave de her teaterkasser. Og der er nogen, der er gået ned i rigtig mange detaljer og lavet små borde og billeder og senge og alt muligt. Og der er andre, der har lagt mere vægt på historien. Der er nogle af eleverne, som har taget nogle af Astrid Lindgrens historier og genfortalt dem. Og andre har bare brugt nogle af figurerne fra Astrid Lindgrens historier og puttet dem ind i deres egne historier. Og nogen er startet i Astrid Lindgrens verden, og så har de lavet den om til en nutidig verden og spundet en historie på det. Der ligger rigtig mange timer i de her teaterkasser. Der kan bruges rigtig mange timer på at fremstille kasserne og lave kulisser, og mindst lige så mange timer på at finde på historierne og filme historierne. Så jeg kan kun opfordre til, at I griber ideen og laver en teaterkasse derhjemme, eller tager den kasse med hjem, som jeres barn har lavet, og så begynder at fortælle historier. Man kan enten fortælle en historie om, hvad man har lavet i efterårsferien, eller man kan bare genfortælle den historie, som er familiens yndlingshistorie, eller man kan selv opfinde alle de historier, man har lyst til. Hvis I godt kunne tænke jer, at vide, hvem Ole Lambertsen er, og se lidt mere til, hvad det er, han laver, så kan I gå ind på Ole Lambertsens hjemmeside, som hedder mankuosse.dk, og se lidt om, hvad det er, han går og laver. Vi håber, at I får rigtig meget ud af udstillingen her, og får en masse gode idéer fra det, I ser.